Ej, ved I hvad? Tak. Ved I hvad? Ved I, hvor jeg kommer fra? Nå? Jo, hvor? Nemlig, jeg kommer op fra Grønland. Og jeg er kun kommet herned bare for at være sammen med jer i dag. Jeg skal også besøge nogen. Men nu skal vi være sammen lidt. Ikke? Jeg har taget nogle gaver med. Den får I uden. Den sætter vi her op. Sådan. Bum. Finale færdig. Rudolf, det kunne være sød at tage min stæde væk. Sammen med rensdyrene. Godt. Ja. Jeg må lige kigge lidt omkring og se, hvorfor jeg kan lige slå ud. Har I været arten? Hvad? Det tror jeg ikke. Jeg har ikke set det. Sig mig en ting. Har I lyst til, at vi går rundt omkring juletræet og synger nogle sange sammen? Ved I, hvad I skal gøre? Nu griber I jeres far og mor, søster og bror i hånden, og så stiller jeg op i en rundkreds, og så går vi rundt om juletræet og synger nogle salmer. En julemand, jeg skal lige efterlyse noget, julemand. Ja. Fordi jeg kunne forestille mig, at du gerne vil have, at vi skal synge nogle sange. Jo. Men jeg vil høre, om der var en, der måske havde lyst til at komme og akkompagnere os på klaver. Er der nogen?